GOG TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Hej alle sammen. Rigtig stort tillykke med den flotte pokaltitel. Det har været for mig en personlig rigtig stor ære at være en del af den rejse, helt tilbage fra konkursen og til nu. Når man også ser, hvor stort arbejde der er blevet lagt i det til daglig, både i og omkring klubben. Så jeg er sindssygt stolt af, og endnu en gang rigtig, rigtig stort tillykke.